Godmorgen, børn. Godmorgen. Se, der skal vi så tale om et helt nyt emne. Formering, eller hvordan man bliver til. Ja. Yeah. Kan nogen fortælle mig, hvad vi mener med ordet formering? Ja, Arne. Fødsel. Glemmerne, Arne. Bente. Babyer, små babyer. Godt, Bente. Dorte. Små, søde babyer. Små, søde. Ja. Jeg synes, det er nogle gode ord, jeg har fundet på. Altså fødsel og babyer. Hvad mener Egon? Jeg er helt enig. Altså, vil nogen så fortælle mig, hvad vi mener med udtrykket, at man bliver til? Ja, Bente, kom. Det er en mand og en dame. De bor i et lille rødt hus. De har lige spist aftensmad og set tv. Og så går de op i badeværelset. Og så går de ind i soveværelset. Og så tager manden... Tak. Det jeg mente, det var sådan mere almindeligt. Hvordan man bliver til i en almindelighed. Nej. Lad os for eksempel tage de små fisk ude i havet. Ja, Dorte. Små søde fisk. Ja, hundfisken svømmer altså ud til gydepladsen, hvor hun gyder. Ja, og gyde det samme som at gå i seng og sove. Nej, Bente, hundfisken holder sig lysvågen hele tiden. Det gør hun faktisk, ja. Altså, hundfisken svømmer ud til gydepladsen, og der gyder hun al sin rovn. Prøv at spørge. Ja, Arne. Hvad er rovn? Det er et godt spørgsmål, Arne. Yeah. Ja, Egon. Rovn, hvad er rovn? Hvad er rovn? Rovn, det er hundfiskens æg. Altså, hundfisken svømmer hen til gydepladsen, hvor hun gyder sin rovn eller sine æg, og så svømmer hun sin vej igen. Og så sker der en meget vidunderlig ting. Hvad er det, yeah. Så kommer hanfisken og befrugter al hundfiskens rovn, og så svømmer han sin vej igen. Ja, Arne? Frøken, hvordan bærer hanfisken sig ad med at befrugte alle de rovner? Det er meget intelligent spor, der, Arne. Ja, det er det. Ja, Egon? Om hanfisken, hvordan bærer han sig ad med at befrugte alle de rovner, hva'? Jo, forstår I? Hanfisken svømmer hen over hundfiskens rovn, og der spreder han en væske, som indeholder spermatozoer. Nå, det ved jeg godt, hvad jeg er. Det tror jeg ikke, du ved noget om, Egon. Det tror jeg. Det gør jeg. Jeg kender en masse til torsk. Ja, fortæl os dog endelig. Ja, altså, der er to slags torsk, ikke? Der er hundtorsk og hantorsk. Ja. Og hundtorsken har rovner, og hantorsken har bukser. Og så smider hundtorsken rovnerne. Og så smider han torsken bukserne. Ja, tak. Ja. Arne! Ja. Røgben! Ja, Arne har spørgsmål. Kan hanfisken kun befrugte sin egen kones rovner, eller kan han befrugte rovnerne fra hvad for en fisks kone han vil? Ja, jeg kan mærke, at det er et meget godt emne, vi har her. Ja, det er det. Ser I? Fisk, de svømmer i grupper. Også kaldet stimer. Stimer! Ja. Og hanfisk vil kun befrugte rov fra hundfisk i den samme gruppe. Nå, hvad er det, der skete med Lilian? Hvad var det, der skete med Lilian? Nå, altså, Preben, han kom til at befrugte hendes rovler. Og de var nemlig en gruppe, som var taget på skovturen. Se på, hvad vi har lært i dag. Kom, Dorte! De små, søde hundfisk svømmer til gydepladsen, og de holder sig lysvågen hele tiden. Så taber de noget rovn, og så skynder de sig væk igen. Så kommer de små, søde hanfisk, og de taber nogle frugter. Æder det sig. De befrugter hundfiskens rovn, ikke sandt? Ja, Arne, du har et spørgsmål. Hvordan blev jeg født? Min far kan ikke svømme. Ja, skib det her. Ja, Arne forveksler landdyrene med vanddyrene. Hvordan gør landdyrene det så? Lad os for eksempel tage haner og høner. Hvordan får de små kyllinger? Ja, Dorte. Små søde kyllinger. Ja, og hvordan får haner og høner små søde kyllinger? Bente, kan du det? Det er ude
ude på landet. Der er en hønsegård med et hønsehus. Og så om aftenen, når hønsene bliver trætte, så går de ind i hønsehuset. Og så tager hanen bukserne. Måske Egon har en mening om det her spørgsmål. Ja, altså, høner, de lægger ikke. Ja, det er rigtigt det, ja. Og så kommer hanhønen. Så kommer hanhanen og stiller sig ovenpå det og hopper og spreder sine sår. Ja, det har jeg set! Forstår I? Haner og høner, de får små kyllinger ved hjælp af fysisk kontakt. Ja, for så stikker han bare hønen ind i kontakten. Glem alt om den bog, og tag den hånd med, Bente. Nu må det være. Hun har den op i soveværelset. Ja, det er udmærket. Det her vil gå op for jer en anden dag. Vi kan tage det igen i morgen. Ja, og så tager jeg nogle billeder med. Ja, det vil I sikkert. Jo, små søde billeder. Ja, så frygt det nogle skide gode. Så er det godt, Egon. Jeg har været temmelig meget brøl med dig den senere tid. Tror heller, jeg må skrive et brøl til din far. Hvad hedder han? Det ved jeg ikke. Hvor gammel er du? 10. 10 år, du ved ikke engang, hvad din far hedder her, så må jeg virkelig skrive til din mor. Det er da lige meget. Hun er 32, og hun ved det heller ikke. Ja, det er ikke for 10 år.